Velkommen til Indsigt med Cleo. I dag har jeg Margrethe Thormann Rier i studiet, og det er fordi, vi skal tale om nedsat udholdenhed. Vi skal ind på stress og depression, bivirkninger af medicin, hjerneskader, hjerneblødning og hjernerystelse. Altså alle de her ting, som kan påvirke vores kognitive funktion og vores hjernes funktionalitet. Og grund til, at jeg har hævet fat i hende, udover at hun er super dygtig og ved en masse om det, så er det fordi, at der er flere lyttere, der har skrevet til mig og spurgt, om I kan kunne lave et afsnit om det. Og derudover, så synes jeg også, det er ret interessant selv. Jeg har nemlig prøvet at få en hjernerystelse engang. Jeg vågnede op i Californien på et værelse. Et lille bitte rum. Jeg kunne se, at det engang havde været et drengeværelse. Der var en reol, og der var plakater på væggen. Men problemet var, at det sidste, jeg kunne huske, var, at jeg var i Colorado. Og derudover, så havde jeg et hospitalsarmbånd på min hånd. Og jeg havde lige haft et mareridt om at ligge på et hospital. Så jeg vågnede op med et chok. Jeg vidste ikke, hvor jeg var. Jeg vidste ikke, hvad der var sket. Jeg vidste ikke, hvor jeg var henne i landet. Og jeg kom forvildet ud og bandede og svoglede. Jeg tror aldrig, jeg har bandet så meget i mit liv. Og det var både djævlen, og det var helvede og det hele. Og der sidder en ældre mand ude i stuen, og jeg kan ikke forstå det, hvad der sker. Så kommer min gamle ven Paul ud, som jeg lige pludselig kommer i tanke om, at jeg skulle besøge en uge senere. Og det viser sig så, at jeg var kommet til Californien 3 dage før. Og dagen efter jeg kom, der havde vi været ude og klatre. Og vi skulle ned af en skråning. Og der fik jeg overbalance. Jeg faldt 7 meter ned af en skråning og landede på forsiden af mit hoved og på skulderen. Jeg havde revet skulderen ned og slået hovedet rigtig, rigtig slemt. Men jeg møder Paul, og han fortæller mig det her, og han fortæller mig også, at jeg havde været på et hospital i 1½ døgn, og jeg kunne overhovedet ikke huske noget. Og han fortæller også, at han hver 30. sekund skulle han fortælle om, hvor jeg var henne og hvad der skete, fordi jeg kunne ikke huske noget. Så det jeg oplevede var en meget, meget hurtig og spontan skade. Det var et kæmpe chok. Og jeg følte, at jeg havde ændret personlighed, fordi jeg var så vred og forskrækket. Men heldigvis var jeg meget heldig, fordi jeg kom hurtigt tilbage. Jeg fik heldigvis ikke nogen voldsomme senfølger. Jeg er ikke altid den bedste til at huske, især ikke aftaler. Men ellers er jeg sådan nogenlunde tilbage. Og det her, det er altså, hvad er det? Det må være 10 år siden i dag. Men med udgangspunkt i denne lille personlige fortælling, vil jeg gerne byde rigtig meget velkommen til dig, Margrethe. Tak fordi du vil komme og tale med mig om det her emne. Jo, selv tak. Jeg glæder mig. Ja, fedt. Prøv lige at fortælle lidt om dig selv. Hvad laver du til daglig, og hvordan ser din hverdag ud? Jamen, jeg er privatpraktiserende psykolog i Holte. Der har jeg en lille klinik. Jeg har været privatpraktiserende i 10 år med lidt forskellige adresser, Hørsholm, Allerød og Holte. Og jeg nyder virkelig livet som selvstændig. Mm-hmm. Og her har jeg helt primært klienter, og så har jeg nogle enkelte supervisionsopgaver og underviser en gang imellem. Mm. Og det er sådan, at før jeg blev selvstændig, der havde jeg forskellige ansættelser. Og lige fra studiet, der havde jeg interesseret mig meget for krisepsykologi. Ja. Og det var faktisk min indgang til at komme til at arbejde med voksne, som havde fået en hjerneskade. Det gjorde jeg i det tidligere Københavns Amt, og det gjorde jeg efterfølgende også på Center for Hjerneskade, der ligger på Amager. Og så er der måske nogen, der vil sige, jamen, hvad har det nødvendigvis med krise at gøre? Det er jo en sygdom.
Men det er faktisk lige det krydsfelt, som sådan er blevet lidt min kernekompetence. Det er at beskæftige mig med at støtte og hjælpe mennesker, som er i store overgange i livet. Meget ofte noget helbredsrelateret, der gør, at man er nødt til at tage plan B, kan man sige. Så altså ikke planlagte skift. Og det kunne også være, altså, at man pludselig oplever ændret funktion. Ja, som en erhvervet hjerneskade, eller en alvorlig stressperiode. Og jeg bor her med min familie, og er meget optaget af mit arbejde, men er også meget optaget af at lave en hel masse, der ikke er arbejde uden for arbejdstid. Dejligt. Ja. Yes. Ej, nu fik jeg lige lyst til at spørge om din nærende aktivitet, men det kommer først senere. Ja. Margrethe, da vi snakkede sammen, så snakkede vi lidt om, hvad vi skulle tale om, og hvordan vi skulle gribe det an. Og du ville rigtig gerne fortælle noget om nedsat udholdenhed og det at have et usynligt handicap. Prøv lige at fortælle mig, hvad nedsat udholdenhed egentlig er for en størrelse. Ja, det er en på samme gang meget diffus størrelse, fordi det er ikke noget, man kan se typisk med det blotte øje. Kun hvis den person, der lider af nedsat udholdenhed, kommer helt i bund i sine batterier og bliver meget træt og faktisk dårlig af udmattelse. Og det kan jeg komme tilbage til. Men det er et usynligt handicap at vide, at man har langt mindre overskud på grund af en tilskadekomst. Det kan være en blodprop i hjernen eller en hjerneblødning, der gør, at man efterfølgende må leve med mindre overskud og mindre energi, og måske har brug for mange pauser i løbet af dagen eller decideret en middagslur. Det er en meget typisk, men jo helt usynlig følge af en erhvervet hjerneskade. Det ser jeg også tit hos folk med stress. Ja. Det her med, at men de har heller ikke helt selv nogen føling med det ofte. Nej. At de har ligesom en tærskel, en stress-sårbarhedstærskel, der ligger meget lavere, end de plejer. Og lige pludselig, så kan de bare mærke, gud, nu er jeg udmattet, eller hold da op, hvor jeg er kortlundet nu. Ja. Okay, det var her, min tærskel gik åbenbart i dag. Ja. Og andre dage, så kan det gå meget fint, ja, men lige pludselig så knækker det. Ja. Og jeg ser det samme, altså også altså dels hos mennesker, der lever med depression, men også mennesker med neurologiske sygdomme, for eksempel sklerose. Der er der også virkelig et kraftigt element af kognitiv udtrætning, kan man kalde det. Ikke? Altså at tænkningen simpelthen bliver langsom, og nogen siger, at tænkningen bliver lammet, når de bliver utroligt trætte. Og der kan være forskel på dagene, og det, igen er det noget, der er usynligt for øjet, medmindre man kommer helt ud, altså hvor man er ved at falde helt sammen. Så det er sådan en følgesvend, som der er rigtig mange mennesker i vores samfund, som har med sig af forskellige grunde, men som ikke desto mindre er helt konkret. Ja, det hører jeg også tit om, når det gælder læsning. Altså det er sådan et punkt, hvor mange, der mærker nedsat udholdenhed, de kommer til kort, og hvor de virkelig kan sammenligne sig med, jamen, hvor meget og hvor hurtigt du kunne læse før. Ja. Og lige pludselig så kan de læse en halv side, og bagefter tænke, hvad var det egentlig, jeg sad og læste der? Altså det blev simpelthen ikke opsamlet, deres opmærksomhed var så nedsat. Ja. Og det får mig til at tænke på en model, som jeg rigtig typisk bruger, altså i behandlingsforløb med mennesker, der har nedsat udholdenhed. Jeg ved ikke, om det er lidt for tidligt at komme ind på den. Nej, det er super. Det er super. Jeg ved, jeg kunne se på din hjemmeside, du også laver kognitiv træning. Ja, det gør jeg nemlig. Mm. Men fordi at det er nedsat udholdenhed, er sådan en meget dels usynlig, men også man kunne kalde det en meget diffus følge af, det kan være psykisk sygdom, stress, depression, og det kan også være fysisk sygdom eller tilskadekomst med hovedet. Så er der mange, der har brug for en model, ligesom til at forstå, altså, hvad sker der inde under kraniet? Ja, hvad er det for noget? Ja, og der er den kognitive pyramide, som man i øvrigt kan google og finde i mange forskellige versioner, hvis man leder efter det.
Det er simpelthen en trekant, som er delt op i nogle niveauer, og som helt kort fortalt har energi eller grad af vågenhed nede i det allerlaveste felt. Og så ovenpå det ligger sanser og mental tempo, hukommelse, opmærksomhed. Og ovenpå det, der kommer så det, der kræver mere og mere energi, indlæring og problemløsning og det at få nye idéer. Og alle de her ting, det er jo ikke noget, vi bliver født med en håndbog om. Men pyramiden som model kan bruges til at ligesom vise, hvor vigtigt det er, at vi har nok energi i vores system. Fordi hvis vi er trætte, så vil det bølge op og påvirke alle de lag, der ligger ovenpå. De fleste ved for eksempel, hvis man kan føle sig søvndrukken, hvis man er utrolig træt. Og man kan nærmest føle sig sådan svimmel, eller man synes det hele det sådan svinger lidt. Ikke? Der er man jo så træt, at det faktisk påvirker ens sansning. Bogstaverne de bevæger sig sådan, ja, hvis man prøver at læse, mens man er meget træt. Øjnene, ikke? Eller, ja. Men det samme også med læsning, eller hvis man er til et middagsselskab og er mange mennesker. Der vil nedsat udholdenhed hos de her mennesker, vi taler om, det vil betyde, at man pludselig har rigtig svært ved at holde fokus, eller at skelne forskellige stemmer fra hinanden, og så bliver det ligesom en grød og et støjende lydtapet, man pludselig sidder iblandt, og det kan være ens bedste venner. Så det har intet at gøre, om man er interesseret eller motiveret for at være med. Det er simpelthen bare hjernen, der ikke har tilstrækkelig kraft til at kunne bearbejde alt det stimulation, man er midt i. Ja, det giver god mening, fordi når vi snakker om stress og hjerneskader, så snakker vi også om sansesarthed. Ja. Altså simpelthen, at sanserne bliver skruet op på nogle områder, vi ikke er vant til. Det kan være lys, men det kan bestemt også være lyd. Det kender jeg faktisk mest fra senfølger efter hjernerystelse, fordi at der er der som et meget gennemgående symptom, er virkelig lysoverfølsomhed og lydoverfølsomhed. Ja. Men der kan man sige, det er sjovt, jeg kender det fra stærk stress. Okay, ja, det kan jeg sagtens se, man får et overload af stimuli. Ja, og hjernen kan ikke rigtig prioritere længere og skelne, sådan så at der er flere sanser, der bliver skruet op for. Ja. Jeg kender det også fra psykotiske lidelser. Ja. Hvis de er stresset på vejen i en psykotisk periode, så bliver alt for stærke. Ja. Og i tinnitus, nu har jeg selv tinnitus, og jeg har arbejdet meget med det, der er behandling, stressbehandling og mindfulness. Okay. Fordi at lige så snart hjernen er stresset, så skruer hjernen op for lyden, så bliver man lydfølsom, og så går den over i tinnitusanfald. Ja. Og det er jo rigtig interessant, men man kan sige, der det kunne også føre til nedsat udholdenhed, eller være et symptom på nedsat udholdenhed. Men jeg kan også høre, når du beskriver det, at de tilstande samtidig også ligger rigtig langt væk fra, hvad nogen, for eksempel folk, der lever med hjernetræthed, der vil det nærmest være den anden vej rundt, hvor man egentlig kan have oplevelsen af, at man ikke kan komme igennem trætheden og komme ud i verden og virkelig få fat i det, der sker. Hvor man kan sige, at det du beskriver, hører jeg mere som sådan en, at verden bare står ind, og man har ikke noget filter, og man bliver lagt ned og kan slet ikke organisere og tage imod og processere alle de stimuli, der er. Men man kan sige, at det er sådan lidt hver ende af spektret i forhold til den trætte hjerne. Altså at den kan blive overvældet i visse tilstande, og det vil også trække energien helt ud. Eller at det kan være en hjerne, der simpelthen ikke kan komme op i omdrejninger, fordi den er fuldstændig udmattet og burde have en hverdag med flere pauser. Hjernepauser. Så overaktiv og underaktiv, hvis vi skal forenkle det lidt. Ja, det er rigtigt. Ja. Jeg lægger selvfølgelig et billede op af den kognitive pyramide på Instagram. Ja. Fordi det tænker jeg er en rigtig, rigtig god model også at have visuelt. Ja. Så jeg er sikker på, at Margrethe, hun sender mig et billede, som jeg kan bruge. Ja, det kan du tro. Jeg ved, at du var klinisk interesseret i emnet.
Men jeg ved også, at du fik en naturlig, personlig eller privat interesse for emnet, på grund af nogle store omvæltninger i dit liv. Hvad var det, der skete der? Ja, der skete det, at da mine børn var 6 og 9 år, så blev min mand meget alvorligt syg. Og i forbindelse med den sygdom, så har han faktisk efterfølgende fået en træthed, han følges med i livet. Og vi var 40 år begge to, da det her skete. Og det vil sige, at det var jo ikke et alderdomstegn. Det var simpelthen en senfølge efter den sygdom, han havde. Han har også fået epilepsi, og i den forbindelse bliver han medicineret for at være anfaldsfri. Og den medicin, man kan sige, prisen for at være anfaldsfri, det er også at leve med nogen træthed. Så man kan sige, at jeg selv i hverdagen, og vi i min familie, lever med, at en af os har den her nedsatte udholdenhed. Og det er klart, at det har givet mig nogle helt andre perspektiver, og jo i høj grad personlige erfaringer med det. Vi er nødt til at forholde os til det, altså løbende. Ja, så hvad er det, du ser som pårørende, som kone? Rigtig mange forskellige ting, men man kan sige i hvert fald, at det kræver meget omstilling, og det kræver meget altså tilpasning, og også rigtig meget kreativitet at lave verden om, eller hvad hedder, hverdagen om, så den, så den passer til, at der er en i familien, der skal sove middagslur hver dag. Fordi at vi lever i et samfund, hvor de fleste, i hvert fald mennesker på min alder, nu er jeg 48, altså det er de færreste, der har brug for en middagslur. Men måske er det flere, end man regner med. Men det er sådan ligesom, det er selvfølgelig sådan en løbende opgave. Nu har vi vendet os til det, men det kan stadigvæk godt blive udfordret af arrangementer. Ikke lige her under corona, men arbejde, heldagsture og sådan nogle ting. Ja, men, fordi der skal lige rent praktisk laves et break præcis, på et tidspunkt. Ja. Mm. Og så vil jeg også komme ind på, altså at det jo netop kan være utroligt svært for andre at forstå, fordi min mand, gudskelov, er helt almindelig fungerende, når man ser bort fra den her træthed og behov for pauser, som han har med sig. Så, så der er ikke rigtig nogen, der ved det, medmindre at han er et sted, hvor han er nødt til at tage en pause, og så bliver det synligt. Men altså, han er ikke, du vil ikke, hvis du mødte ham på gaden, eller var til et middagsselskab med ham, der vil du ikke bemærke noget som helst. Så det er i høj grad en helt usynlig ting at have med sig, men ikke desto mindre et benspænd og en udfordring, som man faktisk er nødt til at tage på sig. Ja, helt sikkert. Og jeg tænker også, at det, at den er usynlig, gør det faktisk lidt sværere, fordi at andre møder ikke en afstemt i forhold til, hvordan man har det. Nej, det er jeg rigtig glad for, at du lige nævner det der, og nu går jeg sådan lidt, det er klart, at jeg har mine personlige erfaringer med mig, men nu går jeg lidt tilbage til mit arbejde, hvor jeg i høj grad hører det her med, bare man nu kunne se det. Altså det er der rigtig mange af mine klienter, der giver udtryk for, at jeg forstår det godt. Og så plejer jeg nogle gange at sætte den lidt på spidsen og sige, ja, hvis man havde sådan en blodig bandage på hovedet, ikke? Altså, så vil folk nok trække sig eller spørge, der noget, jeg kan hjælpe med. Og det er selvfølgelig også virkelig at sætte den på spidsen, men jeg tænker, at det er nok ens for de fleste mennesker, at vi har meget lettere ved at forholde os til ting, som vi kan se helt konkret med vores øjne, frem for noget, der er inde i hovedet i form af træthed. Eller psykisk sygdom. Ja. Altså det er jo svært for mange mennesker at forholde sig til. Det er jo det. Der er den subjektive oplevelse, som den, der larmer. Hvad er den største udfordring, eller hvad er det sværeste for de klienter, du møder? Der er faktisk rigtig mange ting, der er svære, så jeg bliver nødt til at nævne flere ting. Ja, for det første, så jeg synes, det var en rigtig fin måde, du kom i gang med programmet i dag. Og heldigvis var du jo meget kort tid, kan jeg forstå, i den her anden tilstand, hvor du havde rigtig svært ved at kende dig selv. Men for de fleste af dem, jeg taler med, som har været i en arbejdsulykke og fået et kranietraume, eller måske har de fået en blodprop eller en hjerneblødning, eller lever med senfølger efter hjernerystelse, eller nogle af de her andre tilstande, jeg er kommet ind på,
der er det faktisk det allersværeste, det er virkelig at acceptere den nye version af mig selv, kan man sige. Ja, yeah. Ja. Yeah. Og det kræver utrolig meget timing fra min side, at introducere tanker om faktisk at acceptere det og tage det på sig. Fordi det er en enormt stor mundfuld. Jeg plejer at sige, at man skal tage det ind med teskeer, og at det tager mange år. Altså hver eneste dag tager man en lille bid af det, fordi man kan se, det er sådan, det er, hvis man har en varig tilstand. Men man kan sige, at der er også mange tilstande, som, hvor hjernen lige så stille reparerer sig selv, og hvor man også gennem træning og det, man kalder kompenserende strategier, det vil sige, at man gør tingene på en lidt ny måde, der passer bedre til, hvordan man fungerer nu. Altså, der kan man faktisk komme hen et sted, hvor det føles knapt så forandret, som det lige gjorde i starten, hvor man kunne mærke, at man havde ændret funktion. Men altså, det er virkelig en meget stor opgave for et menneske, vi taler om her. Fordi de fleste af os, som er voksne, har et relativt fasttømret billede af, hvem vi er, hvad vi kan, ja, hvornår, hvor fleksible vi er osv. Så videre. Ja, og det vi spejler os i og sammenligner os med, er ofte den, vi var før. Ja. Det er noget, jeg hører igen og igen, ja, med, hvornår kommer jeg tilbage til mig selv? Ja, ja. Og så skal man på en gelinde og elegant måde fortælle, at jamen, vi skal finde ud af, hvem version 2.0 bliver, ja, i stedet for. Ja. Og hvis man skal sammenligne sig med noget, så skal man helst ikke sammenligne sig med før skaden. Man skal sammenligne sig med, hvordan det gik i sidste uge. Ja. Så man får en mere realistisk, ja, syn på sig selv. Ja. For ellers så kommer vi til at dunke os selv i hovedet og blive opslugt af en depression yderligere. Ja. Og samtidig så jeg er sådan meget praktisk indstillet i mit arbejde. Ja, og derfor tænker jeg også, at det bestemt er ukonstruktivt at sammenligne sig med den, man var før, og det, man kunne, og samtidig er det fuldstændig, ja, umuligt ikke at gøre det. Ja. Så, og det gør, at før jeg kan komme i gang med at arbejde med, at den, jeg taler med, i højere grad måske lige så stille begynder at acceptere, for eksempel at skulle leve med nedsat udholdenhed og alt det betyder, at vi der har dvælet ved, at det tab og den smerte, som er forbundet med ikke selv at have bestemt, at nu er jeg tvunget til at fungere på en anden måde. Og det er virkelig min erfaring, at det gør, altså hvis vi både kan tale om, at det er svært, og hvorfor skulle du ramme mig, og også der er plads til vrede osv., så bliver det altså lidt lettere at komme frem til at nyorientere sig, som man også kan sige det, når man ligesom skal falde, ja, på plads i en ny version. 2.0, som du kalder, ja, det. Ja, så bearbejdning af smerten, ja, den kommer, ja, altså også, den kan vi ikke, ja, glide hen over. Ja. Så, der, så bliver det for urealistisk og for højdragende. Det er for svært at nå de der skridt. Ja, og endelig så tænker jeg også meget i, jeg ser sådan en tidslinje for mig, hvor vi lever ud af den her linje, og så slår lynet ned. Og det kan jo være i form af sygdom eller til skadekomst. Du faldt selv ned af en skrant. Og heldigvis skete der ikke så meget ved dig lige der. Du blev rigtig rystet og var ved siden af dig selv en dag. Men for nogen, der sker der den her forandring, som er langvarig. Ja. Og der arbejder jeg meget med at bære sig meget over, altså broen, kan man sige. Tag sig meget med fra det, du var før. Meget typisk alle værdierne og det, du prioriterer osv. Men så er vi nødt til at begynde at gøre tingene på en ny måde. Eller være med på en ny måde. Altså ja, på grund af den ændrede funktion. Ja, så man kan sige, vi har stadigvæk værdierne ude i horisonten, noget at sigte efter, noget der giver mening og dybde i livet. Ja. Men vi skal bare gå vejen på en lidt anderledes måde, ja, end vi plejede at, ja, gøre det. Ja. Så det er virkelig, altså jeg tænker, det er sådan noget af det, der er det aller sværeste ja, for den her gruppe, som lever med nedsat udholdenhed. Og så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvis det er okay. Ja.
Hvad er det sværeste for dig som behandler, når du sidder med den her gruppe? Altså din egen proces i arbejde med dem? Ja, jeg tænker, at noget af det allersværeste, altså det er egentlig at være vidne på første parket til livets sårbarhed. Fordi det er ikke kun dumme mennesker, der kommer til skade. Det er ikke kun slagsbrødre. Man kan ikke sige, at det er nogle bestemte mennesker, der bliver ramt af sygdom i hjernen, eller bliver stresset eller depressiv. Det kan ramme os alle sammen, selvom mange af os går rundt med en illusion om, at det meste af de andre. Og det er da frygtelig provokerende, og prikker virkelig ind i en sårbarhed. Så det vil jeg sige, det er sikkert også en uretfærdighedsfølelse. Okay. Mm. Det tænker jeg er det sværeste som behandler. Men det er også dejligt at se, at de fleste mennesker helt klart efter noget tid er i gang med at finde en ny måde at gøre tingene på, som også giver mening. Også selvom de slet ikke vidste, da de stod midt i det. Men at når man tager en dag af gangen, og især rækker ud efter hjælp, og også gerne har et okay socialt netværk, altså tænker jeg, at det vil lykkes for de fleste at lande i noget, der passer til den, man er nu. Mm. Ja, fordi det er jo noget af det, jeg har oplevet, de gange jeg har arbejdet med folk med sklerose, især. Fordi det kommer jo lidt ud af det blå, at lige pludselig så er der noget førlighed, eller der er nogle bevægelser i overflademuskulaturen. Og så får de en alvorlig lidelse lige pludselig. Og en af mine klienter, hun har ALS, en meget alvorlig neurologisk sygdom, som går ud over muskulaturen. Ja. Og hun har børn, hun har løbet i mange år, og lige pludselig skete det her. Så det her med, en ting var, at det var fuldstændig uretfærdigt, synes hun, og fuldstændig meningsløst. Altså hun havde været så god hele sit liv, og hun havde børn, og hvad med dem, og ej, skal vi nu bygge huset om for min skyld, og det kan også bare være lige meget. Og så samtidig den her uretfærdighedsfølelse. Kan du nævne nogle flere ting, som er rigtig svært for klienterne? Ja, det kan jeg sagtens. Og det er også derfor, jeg er så glad for, at jeg har mulighed for at tale om det i dag. Fordi at det er jo noget mærkeligt noget. Det er en usynlig tilstand. Men det fylder utrolig meget for dem, der er ramt, og for deres familier. Og noget af det, der er rigtig svært ved at have et usynligt handicap som det her, det er simpelthen, at det er meget svært at skabe forståelse for det i omgivelserne. Og jeg kan komme med nogle eksempler her bagefter, men jeg vil også sige, at det aller værste i forhold til andres manglende forståelse, det er, at der er mange, der lever med nedsat udholdenhed, som møder decideret mistro fra deres omgivelser. De bliver simpelthen ikke troet. At det er en dårlig undskyldning eller et eller andet. Ja, eller bliver forvekslet med, at de ikke kan være med, fordi de nok ikke har lyst, eller det betyder ikke så meget for dem, eller de gider i bund og grund ikke, og så videre, ikke? Ja. Så kommer der lige pludselig relationelle konflikter. Hold da op. Ja, det kan der sagtens være. Der er også nogen, der kan føle sig svigtet. Og det er jo fuldstændig reelt, fordi hvis man pludselig har mindre overskud, fordi man har nedsat udholdenhed af den ene eller anden eller tredje grund, så er man simpelthen nødt til, altså er der mere pres på ens prioriteringer. Og det vil sige, at hvis du før, bare et tænkt eksempel, hvis du har 5 rigtig gode venner, du gerne vil se ofte, så kan det være, at du faktisk er nødt til at koncentrere dig om de 2 eller 3, som trods alt er dine nærmeste. Og så mest af sms'e med de sidste 2. Og det er som sagt bare et tænkt eksempel, men det kunne lige så godt være et praktisk eksempel. Fordi at man kan ikke diskutere med en træt hjerne. Så det har ikke noget at gøre med, at hvis noget er meget interessant, så kan man lige være lidt fleksibel og lige strække sig lidt. Det kan man simpelthen ikke, når det er hjernen, der er ikke træt. Længere. Jeg plejer også at råde mine klienter til, at hvis de tager ud og skal se veninder, så lad være med at være i et shoppingcenter i 5 timer. Yeah.
Gå hellere en tur i skoven i 2 timer og sig på forhånd, lav en forventningsafstemning på forhånd, der hedder, vi ses mellem klokken 11 og klokken 1, og så skal jeg hjem og hvile mig. Det er super. Og de er bange for at gøre det, men de opdager, at det er enormt befriende, og at veninden faktisk synes, det er helt okay. Og det er et rigtig godt eksempel, du giver, men jeg har også talrige gange, især når der er konfirmationssæson, eller andre store familiefester, som mine klienter skal til. Ja, det er simpelthen, nogen forbinder det med toppen, altså det mest hyggelige og mærkedage og glæde. Og hvis man har nedsat udholdenhed, kan det være et sandt mareridt, fordi det kan være svært at trække sig. Der er rigtig meget lyd. Der er rigtig mange forventninger tit om, at man skal være på en bestemt måde. Og alting tager meget lang tid. Man er lang tid ved bordet. Hvor længe afhænger af, hvor mange indslag der er. Der er rigtig mange ting. Man er typisk på udebane. Og måske langt væk hjemmefra. Så det er virkelig en sand bombe i forhold til, hvis man har nedsat udholdenhed. Og der vil jeg typisk være den, der så rådgiver til at se, hvad er det vigtigste at være med i, og kunne man klippe det ud og være lige med der, eller har man en autocamper eller en camping, hvor man kan gå ud og lægge sig i, eller sætte sig i bilen og tage en time out og komme ind igen. Ja. Men ligegyldigt hvad, så bliver man meget synlig på den måde, også når du siger det her med at sætte en bagkant på en venindeaftale. Altså det er jo ikke noget, der er så mange, der gør, medmindre de er meget travle og skal videre til noget andet. Men det med at gøre det, fordi man bliver udtrættet, det gør også, at man sådan er nødt til at træde frem på en måde, som de færreste mennesker måske er vant til i forvejen. Og være meget tydelig om egne behov. Og det er altså også super udfordrende. Ja, man er bange for at være besværlig eller virke afvisende. Ja. Og gøre noget andet, ikke? Hvis man forestiller sig en masse gæster, der går til bords. Og så er der en, der sådan tager et par halve timer, hvor man er helt væk fra sin plads. Ikke? Hvor, hvad sker der der? Er det en, der er blevet dårlig, eller keder personen sig, eller sidder på toilettet med sin smartphone, og faktisk er det en, der er nødt til at lukke øjnene og være i vandret position, for lige at kunne komme igennem dagen. Så det er, lige pludselig så bliver det usynlige handicap meget synligt, meget mere end vi har lyst til. Præcis. Ja. Men jeg kalder det nogle gange tapas, altså at man skal blive ved med at have noget lækkert i sin hverdag, men det skal være en lille smule værd. Man kan også kalde det for tynde skiver, skære lidt tyndere skiver, men det vil typisk være det med, at det kunne være hyggeligt, kommer jeg ikke til formiddagskaffe. Og så ligesom underforstået, når det bliver frokosttid, så er I nok taget hjem til jer selv. Ikke? Ja. Hele tiden den med, at det ikke bliver ved indtil, at den, der har nedsat udholdenhed, er fuldstændig tømt for energi. Så det er jo sådan et, det er et regnskab, man kan også sammenligne det med økonomi, at hvis man har masser af penge, så behøver man ikke at holde så meget igen og tænke sådan voldsomt over, hvad man bruger sine penge på. Men hvis man har færre penge, eller nu er billedet selvfølgelig her på energi og overskud, så er man virkelig nødt til at kun bruge det på det mest vigtige, og faktisk være meget tilbageholdende og planlægge meget også. Så det er altså en helt anden måde at være i verden på, hvis man hurtigt går i det røde felt på sit batteri. Ja, jeg plejer også at anbefale til den her gruppe, kun at have én pligtbetonet aktivitet i løbet af dagen, og resten det skal være nærende aktiviteter, der bygger dem op, og som er noget, de har lyst til. Ja. Og det er en helt anden måde at være i verden, end de plejer på, fordi mange, vi er jo vant til, at vi har en huskeliste, og så går vi i gang 5 pligter, inden vi må belønne os selv med lidt fjernsyn eller en god tur. Og der oplever jeg igen og igen, at de ikke er vant til at tænke over, jamen hvad er det egentlig, der dræner mig? Hvad drænede mig før, og hvad dræner mig nu? Fordi at mange, nærende aktiviteter førhen, de er drænende nu. Og omvendt så kan nogle pligter også være nærende. Altså, jeg synes for eksempel, det er fantastisk at hænge tøj op, fordi det er meget simpelt, og jeg ser, at der sker noget. Så selvom det er en pligt, kan det være nærende. Så jeg tror også, det ved jeg ikke, om du er enig med mig i, men det her med at have en bevidsthed om, hvad er det egentlig, der fylder min energi op, og hvad er det, der dræner mig allermest, som jeg skal skrue ned for, eller afstille forventninger om på forhånd. Ja, og
Jeg følger dig fuldstændig. Altså det er en helt ny måde at tænke på. Og selvfølgelig er vores hjerner ikke sådan nogle kasseapparater på den måde, at man sådan kan sige, at det sådan er en til en. Og hvis man har nedsat udholdenhed, så vil der også være dage, hvor flere ting kan lade sig gøre. Og det kan være endnu sværere for andre at forstå, ikke? Fordi hey, det kunne han ikke den dag, jeg holdt fest. Ikke? Altså, så vi er jo ikke robotter, og heller ikke, hvis man lever med nedsat udholdenhed. Så der er en vis uforudsigelighed i det. Men jeg er helt med på, faktisk kan man kalde det for energiforvaltning. Det ved jeg, det er et begreb, der bliver brugt meget både i behandling af stress, men også inden for det her område, jeg arbejder primært indenfor. Og nogen bruger en metode, der hedder stoplysmetoden, og den består i, at man ligesom opdeler de gøremål, man har i løbet af en uge, i henholdsvis grønne, gule og røde aktiviteter. Og de røde aktiviteter, det er ikke noget med, det er forbudt eller giftigt eller slemt, men det er bare meget krævende for hjernen. Og det kan fx være at tale 3 kvarter med mig, som er psykolog, fordi det er ret intenst, og det er en til en, og vi taler måske om ting, der er belastende. Så det kan være en rød aktivitet. Og det gule, det er sådan måske lige rydde af bordet og få sat ting i køleskabet, eller netop lægge tøj sammen. Den vil måske være grøn for nogen. Og grøn, det er virkelig sådan restituerende aktiviteter, eller en slendretur eller noget. Men bare, altså hvis man har masser af energi, så er der jo ingen grund til at tænke over det på den måde. Men det er der altså, hvis man ikke bare kan rutte med energien, så er man nødt til at lægge en plan, og så er det rigtigt, så må der kun være en rød om dagen. Max. Ja, fordi at man har erfaret igen og igen, at når man når over tærsklen, så er det ikke til at forudse, hvornår den kommer. Nej, og så vil så man det typisk gøre, hvad man kan for at forebygge. Det er rigtigt, og der når man arbejder med den her såkaldte stoplysmetode, så vil man også se, at der typisk vil være flere symptomer om aftenen, eller netop kort lunte, stress, ondt i hovedet, migræne, hvis man har haft måske 2 krævende, altså røde aktiviteter på en dag. Og det taler jo for, at hvis man kan, så prøve at planlægge sådan, så at presset eller stimulationen bliver fordelt på forskellige dage i stedet for en, i det omfang, man kan. Fedt. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lige kommer ind på medicin. Ja. Hvis det er okay med dig. Ja, fuldstændig. Fordi vi snakkede lidt om det her med, eller du skrev til mig, at jeg kan også lige komme ind på antidepressiv medicin. Ja. Effekten der, eller det kan også være, nu sagde du nedsat udholdenhed i forhold til bivirkninger af medicin. Ja. Men lige hurtigt tale om medicin, fordi det tænker jeg kan være gavnligt for mange, der er i tvivl om det er noget, man skal begynde på eller ej, eller måske har nogle, hvad skal man sige, noget tilbageholdenhed, men mangler viden-agtigt. Ja. Det ligesom lukker ned for overhovedet at tænke i de baner. Ja. Vil du være åben for det? Ja, meget. Fedt. Ja, og der er jo utrolig delte meninger om medicin. Og det er jo rigtig vigtigt for mig at sige, at jeg er jo psykolog. Jeg er ikke læge eller farmaceut eller i pillebranchen, kan man sige. Men simpelthen i forbindelse med mit arbejde her i min praksis, hvor jeg også ser mange mennesker, der har angst og depression, men som også har det, man kalder for sekundær depression, det vil sige, at man reagerer på en voldsom hændelse eller livssituation med depression. Det vil sige, det kunne fx være en hjerneskade, eller at have fået konstateret sklerose og se sklerosen udvikle sig. Det kunne jo også være at have ALS. At man så udvikler en depression på baggrund af de store begrænsninger eller den omvæltning, man er i. Ja, en tilpasningsreaktion simpelthen, med depressiv. Ja. Simpelthen. Og der er min erfaring, at nogle mennesker, for nogle mennesker vil det være afgørende at få en lille bitte hjælp i form af for eksempel et antidepressiva, måske en rigtig lav dosis,
simpelthen for at skabe det lille bitte mere overskud, der skal til for at simpelthen komme op på den anden side af den livskrise, det kan være at få en diagnose eller skulle leve med et usynligt handicap. Nogen klarer sig uden, men for nogen, der er det simpelthen den lille kritiske hjælp eller stok, kunne man kalde det, at støtte sig til i en periode, der gør, at man kan kapere det. Ja. Og det er meget individuelt, og det er svært at sige på forhånd, hvem der vil få brug for det eller ej, men jeg er selv skeptisk, og jeg tænker, at det kun er mennesker, der har virkelig behov for medicin, der skal tage det. Men det gør indtryk på mig at se, hvilken forskel det er til at gøre. Ja, jamen jeg er helt enig. Jeg har oplevet klienter, som ikke kunne huske noget, og som ikke kunne overskue større ting, for eksempel at handle ind til jul, ja, eller sådan noget, ikke? Hvor jeg tit sad med en fornemmelse af, jamen, hvis din hukommelse er meget nedsat, og din energi er meget nedsat, så er det også begrænset, hvor meget du får ud af terapien. Ja. Fordi når vi sidder i psykoterapi, så reflekterer vi jo, vi har en intens en-til-en samtale. Og der har jeg oplevet flere gange klienter, som simpelthen ikke kunne forstå, hvorfor de ikke var gået i gang tidligere. Fordi havde de vidst, at de havde givet mere energi, og havde de vidst, at de øgede deres hukommelse hurtigere, så var de startet tidligere. Ja. Og omvendt så er der jo andre, som får bivirkninger og ikke kan mærke effekten nok. Så de bliver nødt til at stoppe eller skifte præparat. Ja. Men jeg synes, ja, ganske rigtigt, det er ligesom en løftestang, eller det kan gøre processen lidt hurtigere. Yeah. Lidt ligesom. Yeah. Jeg plejer at sammenligne det lidt med, hvis man er nærsynet, yeah, at nogle mennesker har brug for briller, for at det bliver nemmere. Yes, ja, det har vi. Ligesom dig og mig. Yeah, ikke? Ja. Og livet er nemmere med briller, hvis man er nærsynet. Yeah. Så i stedet for at udskamme personen for at bruge briller, ja, eller udskamme brilleindustrien, så lad os hellere spørge til, hvordan det hjælper dem. Ja, og jeg følger dig, og man kan sige, at der er også nogle paralleller til, for eksempel det at tage imod psykologbehandling. At for nogen er det forbundet med at være svag, og ikke noget, de ser som forenlige med det billede, de har af sig selv. Og jeg prøver sådan tit at tage presset af det ved at sige, du kan jo komme og se mig an, og så lad det komme an på en prøve. Jeg er helt afklaret med, at jeg er en butik, når jeg er på arbejde, og jeg gør det på min måde, fordi jeg er den, jeg er, og andre psykologer vil gribe det an på en anden måde. Og endelig så er der jo mange andre fagligheder, man kunne opsøge, hvis det er en anden type af hjælp, man gerne vil have. Og det samme med medicin, hvor jeg også har en meget pragmatisk tilgang, at ofte så anbefaler jeg, at man tager en drøftelse med egen læge om mulighederne. Mm. Men uanset hvad man beslutter sig for, så er man velkommen til at fortsætte hos mig. Altså jeg sætter ikke nogen stolen for døren. Mm. Men det kan godt være, at vi kommer til et sted, hvor hvis ikke man begynder at rykke på en anden front, at så vil, som du også siger, så vil samtaler have en meget begrænset eller ingen effekt. Og så er det klart, at så skal det jo ikke fortsætte. Men det er rigtigt. Mange kan have gavn af det i en periode, og nogle få har svært ved at finde et præparat, de tåler, og det kan man ikke vide på forhånd. Så det er rigtigt, det er vigtigt at gå i gang, før man er fuldstændig ved at stå af. Der kan gå noget tid fra, at man går i gang, og så til, at effekten er der. Ikke? Det er det, og jeg plejer også at sige, jamen, det koster ikke noget at få viden, fordi at ens egen praktiserende læge vil meget, meget sjældent udskrive noget medicin ved første samtale. Typisk er det jo sådan, at man vil få afklaring og få information, og lægen skal også blive klogere på, hvad der sker. Så vil lægen typisk anbefale, at man skal gå hjem og tænke over det, og vi skal se symptomerne an i en 2-3 uger. Så kommer man til lægen igen, og fra man får medicinen til den reelt har den fulde effekt, går der jo op til 4 uger. Jo. Så der er meget tid, man også kunne gå glip af, hvis man omvendt ikke viser åbenhed for overhovedet at få information. Fordi der vil jo typisk gå mellem 1 og 2 måneder, før effekten af medicinen kommer, fra man overhovedet har gjort overvejelsen. Margrethe, nu er vi jo i en tid, hvor vi alle sammen er
hvad skal man sige, sat ned i fart. Vi lever stort set alle sammen, stort set flertallet i hvert fald, derhjemme og arbejder derhjemme. Vi skal ikke sidde i myldretrafikken i flere timer med voldsomme køer. Vi skal ikke hoppe mellem møder nær så meget. Så den hverdag, vi er vant til, hvor der er fuld fart på, er jo sat på pause. Og det er jo rigtig rart for nogen. For andre der er det frustrerende. Men jeg tænker, for den gruppe med nedsat udholdenhed, der er det fantastisk at mærke, at omgivelserne ligesom er sat ned i det tempo, der passer til en selv. Så jeg er nysgerrig på, hvad skal man være opmærksom på, når samfundet på et tidspunkt åbner op igen, og vi skruer op for farten igen? Jeg tænker i hvert fald i forhold til den her gruppe, at der er det vigtigt at være opmærksom på, at de har ligget lidt i læ af corona. Så sent som i går talte jeg med en, og det er endnu en, der ligesom kunne passe under den her brede hat, vi har i dag, med nedsat udholdenhed. Men det er en enlig mor, som lever med en datter, der har autisme. Og hun sagde, ah, corona, det er skønt, fordi alle de andre, de køber også kun ind og er hjemme. Og det er sådan, deres liv er nødt til at være, fordi den her pige har rigtig meget brug for faste rutiner og ikke for meget, og så ro på og så videre. Ikke? Hun bliver meget lidt stresset. Og det støtter hendes mor omkring. Og det er rigtig let lige nu, fordi der er ikke så mange tilbud, der er ikke så mange forventninger. Og der er meget forudsigelighed. Fuldstændig. Der er rigtig meget forudsigelighed, og det er der jo nogen, der er ved fuldstændig at gå død i, og rigtig mange lider under det. Det er jo vigtigt at anerkende, at vi har det meget forskellige, både vores vilkår her under corona, men også den måde, coronasituationen rammer os på. Men jeg tænker, især en mor til et barn med autisme, der er det jo en kæmpe fordel, fordi rutiner og forudsigelighed, det skaber et stabilt sind. Hos autisme. Ja, men den her ro, der er nu, og som er gift og depressionsfremkaldende og frustrationsfremkaldende hos rigtig mange, den er virkelig god for nogen. Og man kan sige, at dem, der lever med nedsat udholdenhed, føler måske, der er lidt medvind lige for øjeblikket, fordi at de ikke bliver udfordret så meget på den energi, de ikke har. Det er ikke et hurtigt samfund. Der er ikke hele tiden fest inde ved siden af, eller der er ikke hele tiden brug for, at man siger nej, eller kan vi gøre det lidt kortere. Så jeg tænker måske i bund og grund, mest af vores opmærksomhed skal være på, at nogen har nydt godt af den her periode, og andre længes voldsomt efter en normalisering af samfundet, som vi kender det, med alle de muligheder, der er der. Og hvad skal vores klientgruppe i dag være opmærksom på, når samfundet begynder at åbne op igen, for at de ikke får et chok eller overbelaster sig selv? Jeg tænker måske, at de kan prøve at være opmærksom på at holde fast i det tempo, som de måske er fundet ned i, medmindre de har skulle hjemmeskole nogle børn. Der er også nogen, der er blevet presset til at tage mere på sig, kan man sige, end de plejer. Men måske er der rigtig mange, der har fået erfaringer med, hvad det er for et tempo, der i bund og grund er godt for dem. Og med udgangspunkt i den her lange periode, vi alle sammen har været tvunget ind i, så måske at prøve at holde den lidt. Eller i hvert fald have en bevidsthed om, hvad der har føltes godt i en periode. Og måske bruge det lidt som opskrift på, eller rettesnor for, hvad der skal ske fremadrettet. Ja, sådan lidt ligesom et kalibreret kompas. Det kan man sige, at det er et godt billede. Nu ved man, hvad der føles rigtigt, hvad der føles sundt. Ja. Og man havde måske også glemt fornemmelsen af det, altså hvordan det føles, når det skal være normalt. Så man har den fornemmelse at gå ud fra, for at mærke efter, om man skal sige ja eller nej senere. Ja, altså jeg tænker bestemt, at det har jo været legalt, at der ikke skete nærmest noget. Kun det allermest basale. Og det er der nogle mennesker, der har brug for. Og så kan det godt være, at de lige kan klare lidt mere, eller også bestemt savner noget variation, på trods af deres nedsatte udholdenhed. Men at de holder det på et lidt lavere niveau, end det de måske var kommet op i
før corona ramte os alle sammen. Hvad kan man som den pårørende gøre for at få mere forståelse og empati med den person, de lever sammen med? Det er et rigtig godt spørgsmål, og jeg tror, jeg vil tillade mig at svare rigtig bredt, altså så det kommer til at gælde både de pårørende, men også alle dem, der står udenom, og dem, der måske mere er kollegaer eller sådan løse bekendte til den, der lever med nedsat udholdenhed. Omgivelserne. Ja, og der for mig at se, der kunne noget helt centralt simpelthen være nysgerrighed og åbenhed. Ja. Fordi at ikke engang mennesker med nedsat udholdenhed er selvfølgelig ens. Altså alle er ramt forskellige, har forskellige temperament. Nogen har brug for at passe meget på sig selv og aldrig komme ud i udmattelse og supertræthed. Og andre har virkelig brug for at, altså det jeg kalder spark dæk, altså bare give den gas og være ufornuftig, ikke? En gang imellem at gøre det, man gjorde før i tiden, altså, og så tage virkelig slagene eller et meget højt symptomniveau dagen efter. Det er jo ikke forbudt, men de fleste har brug for at kunne regne nogenlunde med sig selv og have en så stabil funktion som muligt, og de vil jo ønske, at omgivelserne kan hjælpe dem med at passe på sig selv. Så altså et råd til folk, det er at sige, det er et usynligt handicap, så jeg er nødt til at simpelthen spørge, hvad har du brug for, for eksempel til den, der har nedsat udholdenhed? Er det okay, at vi gør sådan og sådan, eller har du brug for et sted, du lige kan trække dig? Det vil være dejligt at se dig, du ved selv, hvad der er bedst for dig. Altså den der igen, åbenhed og nysgerrighed og villighed til at tage imod det, der kommer. Ja, og jeg hører også noget respekt for den anden. Ja, helt bestemt. Og jeg tænker også, at den, der har nedsat udholdenhed, kan ikke forvente, at andre forstår det. Så der følger en opgave med os der, i forhold til at have nedsat udholdenhed, at man har et ansvar for at få trukket sig i tide, så man ikke lader omgivelserne ligesom køre en helt i sænk. Og det er lidt lettere, når man har levet med en ændret tilstand i et stykke tid, fordi man begynder ligesom at kende sig selv. Og i starten, der kan man jo crashe, eller være overforsigtig, og slet ikke turde gøre noget som helst. Der er folk igen meget forsigtige, men jeg tænker, at den, der er ramt, kan hjælpe sine omgivelser med at forstå, hvad er egentlig rarest, hvad kan lade sig gøre, hvordan kunne vi gøre tingene på en god måde. Ja, også fordi, at det jeg ser igen og igen, som er det aller sværeste, det er den indre kamp, mange har med sig selv om, må jeg godt bede om det? Må jeg virkelig godt sætte grænser? Yeah. Må jeg godt sætte et sluttidspunkt på? Yeah. Skal jeg absolut komme ud af skabet hver gang? Skal jeg absolut fortælle hver gang om, hvad det er, der er sket, og hvad jeg har behov for? Yeah. Og, yeah. Og omvendt, så er der jo også mange, som spørger, jamen, hvad har du behov for? Og de aner det ikke. Nej. Så jeg tror også, det er meget vigtigt at huske det her med, kom gerne med et par forslag, så man har noget at vælge imellem. Ja. Yeah. Ja. Altså har du brug for at kunne trække dig og tage en lur i et rum, eller har du brug for at gå en tur på et tidspunkt? Ja. Det er også rigtig gode ting, synes jeg. Jeg synes, vi skal gå videre til dagens øvelse. Ja. Ja. Hvad har du med? Dagens øvelse, det er jo et dejligt lille konkret øvelse til lytteren, eller det kan også være en refleksion, som man kan bruge aktivt med sig selv. Ja, jeg har mest tænkt på nogle metaforer faktisk, nogle billeder, og det er fordi, det er den måde, jeg selv tænker på. Jeg synes, det er rigtig vigtigt at sige, at selvfølgelig kender vi alle sammen til at være trætte, og også til at være totalt maste. Så i en vis udstrækning tror jeg, at de fleste vil kunne sætte sig ind i at leve med meget træthed, og så alligevel ikke. Så vi skal lige huske at være ydmyge. Men de billeder, jeg sådan kunne tænke mig at dele her, det er dels tanken om et batteri. Vi har jo stort set alle sammen mobiltelefoner i dag, som nogle gange viser, at nu er det virkelig tid til at blive lagt i oplader. Og der står ofte, hvor langt nede er man i strøm, ikke? Der står et procenttal. Og
rigtig mange mennesker ville ønske, at vi havde et display enten i panden eller lidt mere diskret på skulderen, sådan så at vi kunne aflæse på os selv eller andre, hvordan er situationen. Og det er måske en meget god tankegang en gang imellem at tænke på sig selv, ikke som en robot, men i overført betydning, hvor er jeg egentlig henne nu? Altså er jeg faktisk helt nede i 7%, ikke? Så kunne det være, at jeg måske skal vente med det og det til i morgen. Jeg er simpelthen nødt til at have noget hvile, eller i hvert fald som minimum en lille hjernepause, før jeg lige gør det sidste i dag. Og så lægger mig selv i den store oplader, som er sengen, ikke? Hvor man forhåbentlig sover godt. Så det er sådan tanken om at have sådan et display, og ligesom tage bestik af sin indre energisituation. Det er måske en meget god øvelse for mange. Det synes jeg er en vildt god metafor, også i forhold til kommunikation med sin partner, eller nærmeste, eller børn. Ja. Fordi at for mange, der er det rigtig svært at skulle sætte ord eller lave sætninger ud fra, hvordan man har det, og hvilken energi man har. Men når man putter det på en skala eller sætter tal på, så sker der mindre til, og det er nemmere at mærke efter, når man har en skala at sammenligne med. Ja. Og der kommer også et fælles sprog, hvor at okay, når du er 60, det går okay, men du er på vej ned nu. Så jeg tænker, at selve sådan kommunikationsprocessen og forståelsen af hinanden bliver hurtigere eller bedre også. Så det er super godt. Og det er nemlig også noget, man bruger i mange andre sammenhænge, netop med skalaspørgsmål. Det kender du formodentlig også godt, ikke? Hvor man er på en skala fra 1 til 10, hvor 1 er det ene og 10 er det andet. Så den er rigtig fin. Og så er der bare et billede, som der er flere, der sådan har været glade for, når jeg har nævnt det. Og det er sådan et lidt skørt billede. Men altså, at hvis man lever med relativt markant nedsat udholdenhed, altså kan man sammenligne det med at køre i en bil, hvor håndbremsen ikke er helt slukket. Eller gå i blystøvler, er der også nogen, der siger. Ikke? Altså at man hele tiden, alt hvad man gør, der drøner der mere energi ud, end der ellers ville have gjort. Så det med egentlig at trykke på speederen, men man bare kunne mærke en træhed i systemet, ikke? Og så opdage, hvorfor så, jeg har ikke lige fået sluppet håndbremsen helt. Det er måske egentlig et meget godt billede, der kan give en lille smule forståelse for, hvad det vil sige for nogle mennesker at komme igennem dagen og ugen med mindre energi end os andre. Ja, fordi for mange, der får vi jo energi af at bruge energi, ikke? Hvis vi løber en tur, så får vi et boost. Hvis vi er i flow i en spændende opgave, så bliver vi høje af det. Men det er jo det modsatte, der gør sig gældende her. Perfekt. Var der andre metafor, du havde med, eller skal vi gå videre? Igen en lille smule batteri-metafor. Branchen, der plejer jeg at bruge mit whiteboard til at tegne et batteri, sådan et godt gammelt Duracell-batteri, eller hvad det nu er, og så ligesom skraverer de nederste måske 10%, det kunne også være, at det skal være 15% af batteriet, og så skrive no-go. Og det er, at hvis man lever med nedsat udholdenhed, eller har været meget stresset, eller er det stadigvæk, så er det rigtig godt altid at have en buffer. Og det vil sige, at man ikke skal disponere over samtlige sin 100% energi, men simpelthen have noget, der kun er til nødsituationer. Fordi i hvert fald for alle voksne mennesker, der kan der jo komme noget ind over, vi er nødt til at forholde os til hinanden i familien, eller der sker et eller andet, eller bussen kommer ikke, eller hvad det nu er, hvor man simpelthen er nødt til ikke kun at have 2% tilbage, for så kan man ikke komme hjem. Så det med lige at holde lidt tilbage og have en buffer, og det tegner jeg som sagt på et batteri, ikke? Altså at det er også noget, de fleste tænker, at det er måske en rigtig god tommelfingerregel fremover. Det tænker jeg er en rigtig god idé. Jeg plejer også at sige det til folk i forhold til arbejde og stress, at de skal også have 50% energi tilbage, når de så kommer hjem, fordi der er jo også børn og madlavning at se til. Så man må godt skrue lidt ned på arbejde der, hvor man kan. Så det hele, man kan sige, det handler meget om at disponere, planlægge og
Doserer er også et ord, som selvom jeg ikke doserer noget sådan konkret, så ordet doserer kan måske også give en fornemmelse af, at man sådan har en bevidsthed mere omkring, hvad er det, jeg bruger opmærksomhed på, hvordan er det, jeg bruger min hjerne, hvad udsætter jeg mig selv for af stimulation, fordi at det hele ligesom tapper ind i et regnskab, hvor der er lidt mindre at gøre med, end man havde før i tiden. Så jeg tænker mange metaforer og små strategier til at falde på plads i et nyt liv, det er nok rigtig brugbart for mange, fordi man er op imod vanerne fra før man ændrede sig. Og vanens kraft er jo som bekendt stærk. Den er meget stærk. Man har jo levet et helt liv, indtil det skete, ikke? I hvert fald fra et subjektivt synspunkt. Ja. Hvad har du med som dagens anbefaling? Det kan enten være en bog, eller en serie, eller noget andet. Ja, der vil jeg faktisk rigtig varmt anbefale en bog. En lille, meget let tilgængelig, vil jeg sige, bog, som hedder Utilstrækkelig. Og den er skrevet af Christian Hjortkær, som er lærer på Silkeborg Højskole. Og det er en bog, som, nu ved jeg ikke, hvad Christian Hjortkær vil sige, men i min forståelse af det, der handler det rigtig meget om den acceleration, der er i vores samfund. Og nu bogen er skrevet lige før corona, og corona har jo lagt en dæmper, som sagt, på noget af tempoet og alle de her muligheder, som vi alle sammen har hele tiden. Men forfatteren slår i hvert fald meget på det her med, at vi har så mange muligheder, og risikoen for at som individ at føle sig utilstrækkelig er enorm. Fordi hvorfor går vi ikke bare ud og lever det ud? Og jeg synes, den bog kan være god for de fleste faktisk, men også enormt meget til den her gruppe, som også på grund af nedsat udholdenhed, må vælge meget stramt, hvad har jeg brug for at gøre i mit liv, hvad kan jeg bruge kræfter på, hvad er udelukket på forhånd. Så man kan sige, det her just do it, som ellers blæser i tiden, og realiser dig selv, og bare gør det, og rejse rundt om jorden. Ja. Omstil din forretning, så den passer til corona. Ja, nytænk det, ikke? Og i det hele taget også, det var en ting, jeg også rigtig gerne ville ind på, det her med altså tendensen til at tale hinanden op. Åh, du kan godt, og hvis du vil det, og altså, du er god, og tro på det. Altså, det er ikke altid brugbart, hvis man faktisk ikke har så meget energi. Der har man ikke brug for at blive talt ned, men man har brug for at blive talt et realistisk sted hen, så der er mulighed for at få succes med det, som man sætter sig for. Så det er også, jeg kan meget, meget varmt anbefale den her Utilstrækkelig. Jeg tror, den er på lidt over 100 sider. Super god bog. Det er også til at overskue. Ja, super god bog. Når man har nedsat udholden. Ja, det er rigtigt. Det er også den grund. Ja, altså. Ja. Men det giver super god mening, også når vi snakker compassion, så det at vise sig selv omsorg, er ikke det samme som at give op eller vise sig selv medlidenhed, tværtimod. Det er en anerkendelse af, at lige nu er det rigtig hårdt, og det er okay, og andre har det også hårdt. Og nu tager vi bare de små skridt og tager ansvar på vores måde, som er god for os. Ja. Margrethe. Når du kan mærke, at du har virkelig lavt energi på dit batteri, du er måske på 10%, hvad gør du for at fylde din batteri op? Hvad har du for nærende aktiviteter, du giver dig selv? Jeg har det, der hedder at bevæge mig rundt i naturen. Og jeg har jo fået følgeskab af utrolig mange mennesker her under corona. Nogle gange, som jeg går sammen med, men jeg kan jo bare se, at det er jo en af de ting, man netop har kunne gøre. Og jeg tør faktisk ikke tænke på, hvad der var sket, hvis det var naturen, der var lukket, fordi det er simpelthen mit største genopladningssted. Og det hænger dels sammen med, at jeg er vokset op med natur og med en naturglad familie, men også jeg bor et sted, hvor jeg har let adgang til naturen, og jeg nyder virkelig ro og højt til
loftet efter en arbejdsdag, hvor jeg typisk har talt med mennesker og siddet inden for hele dagen. Så det er en lise for mig at komme ud, og jeg går faktisk en tur på en times tid de fleste dage. Det er virkelig en måde at genoplade. Det er en rigtig god idé, fordi der aktiverer du også nervesystemet, i stedet for at sidde fast i den trætte, brugte energi, så får du frisk luft. Ja. Og giver dig selv en naturlig energidrik, kan man sige. Ikke? Men, det kan. Men er til stede på en helt anden måde end en hjemme i kontorstolen. Ja. Sansningen. Det er faktisk en af de nærende aktiviteter, jeg har hørt flest gange. Ja. Og det må jo betyde, at der virkelig er noget om det. Ja, og jeg mener også, at der faktisk er decideret evidens nu. Og jeg ved jo også, at der findes terapihæver, som gør mennesker for eksempel med rigtig sådan kronisk stress godt. Og det er også noget, der bliver forsket rigtig aktivt i nu. Og det er jo fantastisk. Tænk, hvis det kunne føre til, at vi også passede lidt bedre på vores natur, så kunne det jo gå op i en højere enhed. Ja, vi ved jo fra forskningen, at det grønne i naturen har en helende effekt, og det at røre ved dyr har en helende effekt. Og så har man faktisk også fundet ud af, at personer, som ligger indlagte, jo flere blomster de har, jo hurtigere kommer de så sammenlignet med personer, som ikke har blomster på stuen. Ja. Så selv når det er en lille buket, så har det faktisk en effekt af at kigge på naturen. Ja. Det er ret vildt. Det vil jeg tænke faktisk også måske kunne hænge sammen med noget andet, som egentlig ikke har noget med natur at gøre, men mere at der er nogen, der er kommet med de her blomster. Så jeg forestiller mig også, at det er noget med, at man har et netværk, som kommer og afleder en. Så måske en god blanding af de to ting. Det tror jeg helt sikkert, du har ret i. Ja. Og så en lille note. Nu ved jeg ikke, om jeg tager det med. Men man ved også fra forskning, at hvad skal man sige, prævalensen af depression i store by er højere end på landet. Ja. Og det tror man også, altså sådan procentvis i befolkningen, så tror man også har noget at gøre med, om der er natur i nærheden eller ej. Ja. Okay. Margrethe, hvad kunne du godt tænke dig, at lytteren får med som det allersidste, det sidste lille guldkorn, eller en god ting at huske? Ja, jeg tror, jeg tænker meget det her, som faktisk også har været i fokus i vores samtale i dag, som er, hvordan behandler vi egentlig vores hjerne, eller hvordan bruger vi os selv i vores hverdag, og passer den hverdag, vi har, til den energi, som vi har, og den hjerne, som vi har. Og det er jo ikke noget, vi bliver født med en håndbog i. Og nogle gange kan jeg tænke midt, når jeg ser folk, der tror, at de kan skrive en sms, mens de kører på motorvejen. At det er jo det vidner om en meget lille forståelse af, at opmærksomheden faktisk kun kan være et sted ad gangen. Så kan den skifte mellem forskellige ting, men jeg tænker, der er ikke nogen, der uddanner os i hvordan vi bruger vores mentale energi. Og der kan man sige, det er mennesker, der lever med nedsat udholdenhed, det er de faktisk nødt til at forholde sig til. Men vi andre kan sagtens lade os inspirere og blive lidt mere bevidst om, hvad er det, vi smider energi efter, og hvor kan vi måske med fordel skrue ned. Så på den måde, det tænker jeg faktisk, at der kunne komme noget rigtig godt ud af i mange sammenhænge. Altså, så man er lidt mere bevidst om, hvor er det, man lægger sine kræfter, hvad er egentlig vigtigt. Hvor skal der være kvalitet, faktisk, og hvad må godt falde lidt i skyggen, hvis man skal sige det på den måde. Ja, og lade sig inspirere folk faktisk. Med nedsat udholdenhed, fordi de har jo en tydeligere adgang til deres fornemmelse af deres batteri. Og der er også mega meget visdom i de ord, de vælger at bruge over for deres omgivelser, ikke? At jeg kan mærke, at det bliver for hårdt for mig, hvis jeg presser mig selv, eller jeg bliver desværre nok nødt til at sidde over i dag, fordi at ellers så kommer jeg til at bruge mig selv for meget, overbruge mig. Der er rigtig meget, vi som pårørende også kan tage med der og huske os selv på. Ja, og som en sidste ting kan man sige, at hvis vi vil begynde at tænke nyt og bruge os selv på en lidt anden måde, end hvad vanerne sådan har gjort ved os, så er det ikke farligt hverken at komme til at overbruge sig selv, eller at få skruet for meget ned for blusset, fordi alle erfaringerne vil kunne bruges, og er måske det, der gør, at vi på et tidspunkt lægger os lidt mere midt på vejen.
og køre stabilt derudad. Så, så man skal ikke tro, man har kommet til at gøre noget meget kritisk ved sig selv ved at blive meget udmattet eller måske dårlig af træthed og til andre tider måske få skåret sig meget ned af det hvilepuls hele tiden. Men at de fleste vil have brug for en vis grad af stimulation, og der sker noget, men det skal bare være tilpas, så man ikke overbruger sig. Ja, og med det så afslutningsvis, da jeg fik hjernerystelse, der kunne jeg også mærke tydeligt, at nogle dage, så kunne jeg godt gå en tur, men jeg skulle bestemt ikke køre bil, og jeg skulle heller ikke se for meget, der skulle ikke være for mange mennesker. Så det er en vigtig, vigtig pointe. Så vil jeg sige tusind tak for i dag. Tak fordi du kom. Selv tak. Det var rigtig godt. Og ja, jeg håber, der er en masse, som lytterne derude kan tage med. Og også bare dem, som har ganske almindelig stress. Der er jo meget af det, vi har snakket om, der også gør sig gældende her. Ikke? Jo. Alle med en hjerne. Så. Alle med en hjerne, simpelthen. Alle med en hjerne har et batteri. Ja. Ja. Det er godt. Godt. Tak. Tak for i dag. Selv tak.